Hvad så alle sammen? Velkommen til Kravs FIFA. Velkommen til den første unboxing. En af de første unboxings nogensinde på min kanal, det er også fordi jeg laver super mange af dem jo. Yes! Altså, men nej, der er mange af jer, der er blevet med at sagt, Kravs, I får nu en ny mic, og Kravs, din mic er lort, køb en ny, og sådan noget der. Altså, sådan noget der. Det bliver jeg rimelig træt af at høre på, og så derfor har jeg købt en ny en. Den her. Meteoritten. Samsung Meteorit. Der var nogen, der foreslog mig at købe... hvad hedder det, Meteoren, altså som er den rigtige af den her. Men den var simpelthen lige lidt for dyrt. Den kostede altså 600 kroner. Og der var jeg sådan lidt... Der vil jeg gerne lige holde det lidt til min egen priskasse også, sådan der. Så jeg har så købt den her til 370 kroner. Men jeg skal helt sikkert have Meteoren på et tidspunkt. Men det her, det er den mindre udgave Meteoritten, og den skulle også have en rigtig fin lyd. Så... Vi pakker den sgu bare op, du. Here we go. Og her kunne det jo være så pisse smart, hvis man havde et lidt større kamera, og ikke... Ja, okay så. Det kunne jeg måske, man kunne se... sådan her. Så ja. Det går super duper godt, jo. Men jeg håber, der er mange af jer, der bliver glade for det her. Altså, jeg kan godt se, at jeg skulle have en ny mic i hvert fald, men... Mange af jer var rimelig hurtigt til at brokke jer over ting og sådan noget der, men sådan er det. Men her er den sgu. Here we go. Og den skal bare lige ud sådan her. Here we go. Her har vi den altså. Der. Og... Ja, her er den simpelthen. Så er det bare sådan en lille USB her, der går ind i computeren. Og så er den klar. Og så det, jeg godt kan lide ved den her, med teoritten her, hvis man ikke kunne finde mig ned for den, det er, at den er sat fast med en magnet. Det vil sige, at, at jeg kan for eksempel have den fast sådan her, så kan jeg dreje den herover mod, så jeg kan snakke den her vej. Så kan jeg dreje den herover mod, så jeg kan snakke den her vej osv. Det synes jeg er rimelig fedt personligt. Og man kan faktisk også, hvis man er avanceret nok, så kan man hænge den op i loftet, så den hænger ned sådan her, og man kan snakke i den. Men det er jo ikke lige noget, jeg vil gå op i nu, men den ser faktisk rigtig lækker ud. Ja, og nem at have med og alt sådan noget der, så det er jo bare klasse. Meteoren var sådan en mere fast en, der bare var sat fast i at google den, hvis jeg har lyst. Men nu har jeg i hvert fald tænkt mig at lave en lille lydtest af den. Så først, nu hører jeg selvfølgelig lyden med min normale mikrofon, den jeg normalt bruger. Men jeg laver lige en lille lydtest, hvor I kan... Hør, hvordan den her lyder, og så hvordan den her mikrofon, jeg har her nu, lyder, så I kan ja, ligesom høre forskellen. Så yes. Ja. Nyd det, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Altså ja, vi lytter lige til et lille preview. Hvad så allesammen? Velkommen til Kravs FIFA. Hvad så allesammen? Velkommen til Kravs FIFA. Så ja, det var simpelthen det. Jeg kunne selv høre en væsentlig forskel. Det håber jeg også, I kan. Selvfølgelig ved jeg godt stadigvæk, at det ikke er på det der totalt topniveau, ikke? Men hvis vi bare kan blive enige om, det er en forbedring, okay? Og jeg håber selvfølgelig også selv, at det bliver i hvert fald bare lidt bedre at lytte til mine videoer nu og så videre. Så yes, Meteoritten, mine damer og herrer. Ja, indtil videre er jeg faktisk tilfreds med den, så... Men jeg skal helt klart få en endnu bedre en, altså en mikrofon fra helt øverste hylde på et tidspunkt. Men det skal nok komme, men jeg håber, at det hjælper lidt på det. Så yes, smid et like, hvis I nød videoen. Smid et like, hvis I er glade for, at jeg har fået en ny mic, for det er jeg i hvert fald selv. Og smid et like, hvis I synes, I kunne høre en forskel i hvert fald. Så yes, andet jeg kan sige, at tusind tak, fordi I er med alle sammen. Cool pingslips, hvad jeg optager i morgen, det vil sige tirsdag. Og så kommer der en pack-opening ud senere i dag med 50 kopakker, så yes. Anden er der ikke at sige en tusind tak for det, som er alle sammen. Og vi ses.